En sukkerknald, den vejer cirka 2 gram. Det vil være maksimale daglige indtag af sukker, som det er anbefalet, er cirka 50 gram sukker. Det er det, der svarer til 25 sukkerknald. Det gælder dog ikke frugt og grønt, da frugtsukker er noget helt andet. Men den kemisk fremstillede sukker, som her 50 gram, det er den, det gælder om. Hvis vi så sammenligner, hvor meget sukker der er i 1,5 liter Coca-Cola, som svarer til 75 sukkerknald, så er der altså 150 gram. Det vil sige 3 gange det daglige maksimale indtag. Det er det, der cirka svarer til 4,5 af dem her. Hvis vi tager en Marabou-plade, så er der 100 gram sukker i. Det vil sige dobbelt så meget af den her. Det vil sige, hvis vi så tager vores allesammens dejlige yndlingsvingummier. Hvis vi tager 900 gram af det, som man sagtens skal komme til at spise en fredag aften til Disney Sjov eller foran computeren, så er det det, der svarer til 522 gram sukker. Det vil sige, det er over 10 gange det daglige indtag. Det er det, der svarer til 261 sukkerknald.